Hej YouTube. I dag vil jeg vise jer en server, der hedder Medieval Lords, som mig og mange af mine venner spiller på. Det her, det er mig, Lord Cyber. Og ja, jeg har noget hack, men jeg bruger det ikke til kamp og sådan noget, så jeg vil sådan set sige, det er lige meget. Det her, det er en Towny, en økonomi- og PvP-server. Det her, det er mit hus. Jeg har min egen by. En hel masse soder. Så har jeg bygget det er oppe i luften der. Prøv at se. Jeg kan lige prøve at hoppe herop, hvis jeg lige kan. Sådan der. Der er noget sted, der er vand. I kan se der er min by, som jeg har udvidet ned til jorden. Jeg har min farm her. Herinde har jeg min shop, som jeg så ikke bruger særlig meget, fordi at jeg har sat min shop hernede. To My Little Ponies, totalt seje. Så hernede, hvis jeg lige kan ramme, skal jeg se. Skal ramme helt i midten af vand. Ja, hernede, der er starten på min shop. Og så har jeg sådan lidt ting hernede, fordi jeg er ikke særlig tit hernede, så det er fint lige at have en kiste eller to hernede til at have ting i. Og jeg skal lige huske nogle fakler. Som jeg sagde, så er det en Towny, Economy og PvP-server. Jeg kan lige, når jeg lige har sat de her fakler, går jeg lige ud og viser, at PvP-zonen er rigtig fed. Lad mig se. Der. Så tager jeg lige min armor af. Sådan der. Slash spawn. Så har jeg teleporteret mig til spawn, så kan I se. Der er en portal ud til Wilderness Gates. De har også vandportaler. Så kan du komme ud i Wilderness og lave din by og sådan noget. Her, der er en portal, som ikke er der rigtig. Lower Black Forest, et PvP-sted. Skrid-skelet. Det er ikke tit, der er skeletter i spawnen, men det sker nogle gange. Okay, jeg vælger bare ud. Her, der er noget Skyland, PvP. Black Forest, den mest brugte. Norse. Coming soon. De er ikke blevet lavet endnu. Herhen, der er en portal til Events, og så er der en til War, som så ikke er... Ja, jeg ved ikke lige hvorfor, men den er ikke åben. Her, portaler til Admin Shop. Admin, Player Shop, Player Shop. Han viser lige den mest brugte PvP-zone. Her, Black Forest, som man kan se. PvP. De har også et plugin på den her server, som hedder Chest Respawn. Hvor der er her rundt i PvP, så er der chests, hvor der hele tiden spawner ting i. Eller hele tiden. Det er forskelligt. Der går måske et minut eller sådan noget. Der går måske med nogle ting går der et minut før de kommer igen. Med andre ting går der måske 4-5 minutter. Så herinde i Champions Pit, den kiste, som de fleste går efter, jeg går ikke særlig meget efter den mere, fordi jeg har... Nej, der døde jeg fucking lige. Nå. Jeg har rimelig gode ting, men lige nu, der tager jeg ikke mit bedste på, fordi der er også... der er ham, der hedder Lazy Bone, som er moderator på, han skader rimelig godt. Og så er der Chris Lundis, dansker. Han er også rimelig fin. Og så er der Joey 9299. Han er også god. Men som jeg sagde før, der er chests, hvor vi spawner ting i. For eksempel hernede. Alle de nye inde på serveren, de går efter den. Der spawner normalt en diamond i, men den er ikke spawnet lige nu. Der er næsten en, der lige har taget den. XP bottles. Et stykke læder. Og cobblestone. Og herinde, der kan man tjene penge ved at, hvis man har noget cobblestone på sig, skriver man sell cobble. Man får $5 for hver man sælger af cobble.
Og den der spawner en kobbel hver 3. sekund. De har også spells, som man kan bruge og lære. Jeg kan lige gå op. Jeg kan lige lave en. Jeg skal lige have noget whetstone, før jeg kan bruge den. I kan se ham der, Christopher G. Han der blinks away. Det er en spell. Jeg går lige op og hente noget whetstone, så jeg skal lave. Nå, der ligger nogle diamond dogs. Der var noget cobblestone. Der. Soul cobble. Så heroppe, der er et whetstone-tårn, hvor der spawner whetstone. Øj, diamonds var det hele. Der ligger sgu gode ting lige nu. Eller gode. Jeg bruger normalt aldrig guld, men det er meget fint til lige at forsvare sig. Så er der hernede. Øj, skelet. Dø. Whetstone. Og man skal bruge, eller jeg bruger en pind til at bruge mine spells. Går væk, Enderman. Heroppe er der også noget... for fanden. Der er også noget whetstone heroppe. Ligger 5. Der er den spil, der hedder Entomb. Det er, hvor du tager... Så slår du ud efter en med din pind. Jeg skal lige prøve at se, hvor jeg kan. Jeg går lige ned og viser det. Det er lidt nemmere. Du har for eksempel din pind, så tager du den, ser en, ham der, Kingpin, sådan der, så er han jailet. Det er en spil, der hedder Entomb. Så er der Force Charge. Wow, der brugte jeg det på en Enderman. Jeg tror jeg dør. Fuck, jeg døde. Nå. Men der var Force Charge. Det er, hvor du slår ud efter en. Du skifter spil, som du har lært ved at højreklik. Selvfølgelig. Du skal have den, du laver spills med på. Jeg bruger en pind. Så hvis jeg har en pind i hånden og noget whetstone, så hvis jeg skal bruge en ny pind, så tager jeg højreklikker. Så kan jeg se, at der er for eksempel you are now using, og så Force Charge, hvis det er den, jeg skifter hen til. Der er for eksempel Force Charge og Entomb, som jeg har vist jer. Man kan også have 5 spells på en gang, som man har lært. Så jeg har Entomb, Silence, Force Charge, Leaps Away og Blinks Away. I kan se, der er en Blinks Away, en Leaps og en Blink. Whetstone og en pind. Så viste jeg Force Charge før. Jeg bruger lige en af mine andre spil, som jeg lige kan vise jer til at flygte med os. For eksempel, hvis de skal flygte, der er en bag dig. For eksempel et skelet eller sådan noget. Nej, skelet er ikke særlig farlige. Men hvis der er en bag dig, som jagter dig, så kan du bruge en spil, der hedder Leaps Away. Der flyver du fremad. Så er der Silence. Det er for eksempel sådan her. Og så kan han ikke skrive alle mulige ting. Så er der Blinks Away. Ligesom den her. Så er jeg lige kommet herop. Så var der Entomb, som jeg havde vist jer. Og Force Charge, som jeg ikke viste jer særlig godt. Jeg prøver lige at bruge den på ham her. Force Charge! Se. Sådan der. Så flyver han bare langt væk. Så håber jeg på, at han dør. Nej, det gjorde han ikke. Det er de spells. Og så herinde, der er plugin, der er installeret. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det er et med... Jeg skal lige høre. Det er hvor det er, at du har farvet læderarmor. Eller jeg går lige til min by spawn. Moderator hader dem. De går bare hele tiden og nakker ind. Som I kunne se, så havde han farvet læderarmor på. Og det er det bedste armor, der er herinde. Jeg kan lige vise jer noget hernede. Der er white, det er grøn. Så er der mithril, blå. Flame, det er rød. Og cursed, det er sort. Jeg kan lige prøve at tage en fuld armor på og vise jer den. Her. Og så kan man vote på serveren, så man stemmer på den. Og så for hver gang man voter, så får man noget, der hedder kit points. Der får du 5 hver gang.
Som I kan se, jeg har ikke nogen kit points lige nu. Fordi jeg ikke har votet i dag. Men det gør jeg snart. Man kan vote en gang om dagen. Men så, når man voter, så får man 5 diamonds og et prize egg. Og prize eggs, det er sådan nogle her. Hvis du så skriver /pp use og har dit prize egg i hånden, så bruger du det. Men jeg vil ikke bruge mere lige nu, jeg sparer på dem. Men så åbner det, og så kan du risikere at få en hel masse gode ting. Med dine kit points, der kan du for eksempel sådan her. Der er alle de kits, der findes. Strong Diamond Armor, Insane Armor, God Pickaxe, Normal Diamond Armor, Godly Diamond Armor, Strong Pickaxe, Insane Bow, Strong Sword, 7 Tokens, God Bow, God Sword og Heal Potions. For eksempel, nu prøver jeg lige at vise jer en, der er Insane Diamond Armor. Jeg kan lige se, om jeg kan finde den. Nå, den har de sgu fjernet, tror jeg. Jo, nej, en Insane Armor. Det er sådan en her chain armor med alt opgraderet i 6. Det er en vildt syg armor. Så nu kan jeg lige vise jer, hvor god den her armor er. Normalt, hvis I havde en læder armor på, så ville I normalt, hvis I hopper ned fra det tag, jeg går op på nu, jeg går lidt op, så vil I normalt miste liv. Men den her armor, den gør simpelthen, at du næsten ikke mister. Du mister faktisk slet ikke liv ved det. Prøv at se. En normal læderarmor, der vil du miste rimelig meget liv. Jeg hopper ned, mister ikke et eneste liv. Herinde, der er den bedre, eller den bedste, som jeg sagde, bedre end Diamond Armor. Så hvis du skal ud, du skal passe rigtig meget på dem, på en farvet læderarmor. Der er kun de her 4 farver, man kan få. Der er så også hvid farvet armor. Det er den bedste, den kan man kun få i price eggs. Eller selvfølgelig købe en anden. Men ja, det er den bedste armor, der er. Går lige ned med den igen. Sådan, det er luk. Og så kan I lige se spawn. Jeg kan lige vise jer, hvordan det er, man lader spilserien. Når du starter i spawn, starter du dernede et sted. Mener jeg kan ikke huske det. Det er lang tid siden jeg startede. Du starter i hvert fald et sted her i spawn. Så kan du gå ind i en portal, hvor du så kommer herhen. Så hvis du gerne vil lære nogle spells, så går du herned. Magic, Library. Så har du for eksempel, du skal have en eller anden ting med. En pind for eksempel. Eller en blomst. Der er nogle ting hernede, som man kan bruge. Outsiders aren't alone to switch. For eksempel her, en stik. Nu har jeg lært alle de spells, jeg kan. Men for eksempel så hvis du gerne vil lære en, der hedder Entomb, som gør, at det var den, jeg viste jer, hvor man jailer dem for lidt tid. Så tager du, højreklikker, og så lærer du den. Og du kan højst lære 5 spells på en gang. Men jeg tror, det var bare lige det, jeg ville vise jer med serveren. Jeg skal nok lægge IP'en til den i beskrivelsen. Ses YouTube.